Man kan nemt føle sig indelukket under disse tider. Alle har deres egen måde at håndtere omstændighederne på. Man kan være sammen med familie og have dybe, eklektiske debatter om politik og filosofiske spørgsmål. Man kan fordybe sig i litteraturens verden og arbejde på sin nyeste roman. Man skal også forsøge at opretholde en sund og aktiv livsstil. Man kan holde sig ved mode med sjove aktiviteter med familien. Derudover er det vigtigt at have god hygiejne og huske at vaske hænder og at bruge sprit. Det gælder om at nyde de små ting her i livet. Vigtigst af alt gælder det om at huske, hvad der betyder noget her i livet. Materielle værdier.